Hvis man kender koordinaterne til to punkter på grafen for en eksponentiel funktion, så har man faktisk oplysninger nok til at finde regneforskriften. Og det betyder altså, at vi kan beregne værdien af b, begyndelsesværdien, og a, fremskrivningsfaktoren. Og lad os se på et eksempel, hvor vi ved, at punktet med koordinaterne 2,9 ligger på grafen for en eksponentiel funktion. Det vil sige, at x1 er 2, og y1 er 9. Og vi kender også et andet punkt, nemlig 7,3. Det vil sige, at x2 er 7, og y2 er 3. Og det første, man gør, når man skal bestemme regneforskriften, det er faktisk at bestemme fremskrivningsfaktoren ud fra en formel her. Det er nemlig sådan, at a kan beregnes som den x2 minus x1 det rod af brøken y2 divideret med y1. Så det kan vi jo lige starte med at sætte ind i den formel. x2 minus x1, det er altså rodeksponenten, og x2 er 7, og x1 er 2, så det er 7 minus 2. Den 7 minus 2'ende rod af y2 er 3, og y1 er 9. Og her kan man gøre det lidt nemmere for sig selv ved lige at regne rodeksponenten ud. 7 minus 2, det er 5. Så det er altså den femte rod af 3 divideret med 9. Og her skal man være opmærksom på, når man taster den ind i lommeregneren, at man skal tage den femte rod af hele brøken. Så på nogle lommeregnere er det nødvendigt at sætte en parentes rundt om brøken. Og hvis ellers man får tastet det rigtigt, så får man, at a er lig med 0,8027. Her har jeg afrundet til 4 decimaler. Så har vi fundet a, og så har vi faktisk en halvfærdig regneforskrift. Den er halvt færdig, fordi at vi har fundet a, men endnu ikke har fundet b. Så den halvfærdige regneforskrift, den hedder altså, at y er lig med b, som vi ikke kender, gange 0,8027 i x'ene. Nu skal jeg så bare finde b. Og jeg ved jo, at de to punkter her, 2,9 og 7,3, de ligger på grafen. Og det betyder jo, at deres koordinater også passer ind i regneforskriften. Så hvis jeg indsætter på x's plads, sætter 2 ind, så ved jeg, at det skal give y lig med 9. Og jeg ved også fra det andet punkt, at hvis jeg sætter x lig med 7 ind, så skal det give y-værdien 3. Så det jeg gør nu, det er, at jeg vælger et af punkterne her og indsætter koordinaterne. Og jeg vælger at tage det første punkt. Jeg kunne lige så godt have taget det andet punkt. Det havde givet samme resultat i sidste ende. Men nu har jeg så valgt at indsætte x lige med 2 og y lige med 9. Så det skriver jeg lige. Y er 9, og så står der b gange 0,8027 opløftet i x, som er 2. Og her har jeg jo en ligning, hvor den eneste ubekendte er b. Så nu dividerer jeg på begge sider af lighedstegnet med 0,8027 i anden, fordi så får jeg isoleret b på højre side. Så 9 divideret med 0,8027 i anden er lig med b. Og når man regner det her tal ud, så får man, at b er lig med 13,97. Og det betyder altså, at vi nu har fundet en værdi for b, og vi har også en værdi for a, og dermed er vi færdige og har beregnet, at vi har bestemt regneforskriften for den eksponentielle funktion, som går igennem punkterne 2,9 og 7,3. Nu har vi altså regnet os frem til, at den eksponentielle funktion, hvis graf går igennem to punkter 2,7 og 7,3, har regneforskriften, som vi lige har fundet her.
Men det er en god idé altid lige at kontrollere, om man nu har regnet rigtigt. Og nu brugte vi jo punktet 2,9 til at beregne værdien af b, så nu kan vi jo bruge det andet punkt til at kontrollere, om regneforskriften er rigtig. Fordi hvis regneforskriften er rigtig, jamen så må det jo være sådan, at når vi indsætter punktets koordinater i regneforskriften, at så skal det gå op. Vi ved jo, at når x er lig med 7, så skal y-værdien være lig med 3. Så det er så det, vi gør nu. Så vi sætter altså y lig med 3. Og vi sætter x lig med 7 ind i regneforskriften. Så kommer der til at stå, at 3 er lig med 13,97 gange 0,8027 opløftet i x, som var 7. Og så regner man simpelthen lige ud, hvad giver den her højre side. Og den giver 2,9996 bla bla bla. Og på venstre siden har vi jo 3. Og så er det, vi lige skal vurdere, er de to sider så lige store? Ja, det må vi sige, det er de. Grunden til, at vi ikke får præcis 3 her på højre siden, det er, at vi har jo afrundet både værdien af b og af a, så derfor bliver det ikke præcis 3, men vi kan godt genkende tallet 2,9996 til at være cirka 3. Så vi kan altså konkludere, at det ser ud til, at vi har fundet den rigtige regneforskrift, nemlig den, hvis graf går igennem punkterne 2,9 og 7,3. Hvis vi lige skal sammenfatte, så hvis man kender to punkter på grafen for en eksponentiel funktion, og det ene punkt har koordinaterne x1, y1, og det andet har på koordinaterne x2, y2, så kan man altså bestemme fremskrivningsfaktoren ved at bruge formlen her til at beregne a ud fra x1, x2, y1 og y2. Når man så har fundet a, så er vi jo halvvejs, så har vi en halvfærdig regneforskrift, fordi vi kender a, men endnu ikke b. Og så gør man det, at man indsætter et af de kendte punkter her, enten x1, y1 eller x2, y2, i den halvfærdige regneforskrift. Her har jeg skrevet, at det er det første punkt, der bliver sat ind, så vi sætter altså y1 ind på y's plads og x1 ind på x's plads. Og vi kender jo værdien af y1, og vi kender værdien af a, den har vi lige beregnet herop, og vi kender værdien af x1, så den eneste ubekendte i det her udtryk, det er altså b. Så vi har en ligning, hvor vi kan løse ligningen og finde b. Så det er så tredje skridt, at man isolerer b i den ligning. Og det kommer til at se sådan her ud. Så efter det skridt, så har vi altså beregnet både a og b, og så har vi en færdig regneforskrift. Den kan vi så kontrollere, det kan være punkt 4, ved at indsætte det andet punkts koordinater, fordi de skal jo passe i regneforskriften. Så hvis jeg sætter x2's værdi ind i regneforskriften på x's plads, så ved jeg, at jeg skal få y2's værdi ud af det. Ellers så ligger punktet jo ikke på grafen for den funktion. Så det kan man lige kontrollere, at de to sider af lighedstegnet har samme værdi.